Glæd dig, for nu kommer min søsters børn i Afrika. Se derovre, blå. Hvor flint. Flyvers hjul. Professor Lund. Det var dog et helt vildt sammentræf. Det er nu sandt for fru Flint, hun ikke får set nogen af de vilde dyr. Måske vil hun blive glad, hvis vi hjælper hende med det. Fru Flint, vi kommer, hold ud! Det bliver en god dag. Min søsters børn i Afrika kommer her i biografen til vinterferien. Det er jo